Hvorfor skændes Djibril og Peter Utakar? Og taler albanske Besart Berisha om glæde eller skuffelse? Svaret får du i løbet af de næste 5 minutter. Det var Stjernerne mod Vandbærerne i Horsens, og for et af de to hold, der sluttede det som en forårsdag i helvede. Kampens første chance, Kortegård, optimistisk fra distancen, Onysko redder. Og mere Horsens, der kom til kampen med voldsom gejst, trods det faktum, man holdet inden kampen lå på en 12. og sidste plads. Ravis Lavan tordner bolden forbi mål. Det kunne nemt være blevet 1-0 til hjemmeholdet der. Det tog sin tid for OB at komme i gang, men da det skete, der skete det med et brag. Anders Møller Christensen giver bolden videre til Johan Absalonsen. Og han tordner bolden mod overlæggeren. Tilbagevendte Johan Absalonsen, der gav dynamik til det her OB-angreb. OB de satte sig tungt på de sidste 25 minutter af første halvleg, og holdet burde være kommet foran, da Anders Møller Christensen tæller over mål. Sparker bolden lidt for højt desværre for Anders Møller Christensen, så når han ikke at få kroppen ind over bolden i afslutningen. Og en ny OB-chance. Nu fik vi hyldet Absalonsens venstre ben lige før. Her ser I hans højre ben. Ikke nær så godt er det. Stor chance, men 0-0 ved pausen. Anden halvleg. Alle forventer, at OB vil tromle bundproppen. Men det sker ikke. Tværtimod. Besart Berisha 1-0. Passivt OB-forsvar. Og stor glæde hos lejesvenden Besart Berisha, der er hentet i Burnley. Prøv at se her. Haaland er tavs og passiv. Det samme er Onysko. Og så er Horsens foran med 1-0. En kedelig start på anden halvleg for OB, der var rystet. Horsens havde nu gejsten. Hovedstød Augustsson. Og et kort øjeblik, jeg tror han faktisk har bragt Horsens foran med 2-0. Men 2-0 blev det ikke takket være Arik Onyskos fine reaktion. Og i stedet for sætter OB trumf på i den anden ende. Utakar til Djibril. Og så er der udlignet topscorer Djibril. Og her ser jeg, at skænderiet slet ikke er et skænderi, men en ren forløsning. Anden kamp i træk af Djibril scorer. Og på det her tidspunkt derfor nemmer både han og Lars Olsen, at det her det kan gå deres vej. Anden halvleg var fortrinlig underholdning, og der var chancer i begge ender. Det bølgede frem og tilbage. Hovedstød Horsens, akrobatisk Arik Onysko. Så springer vi til 10 minutter før tid og tager kampens kontroversielle højdepunkt. Indlæg Nyman, Eggersli med armen eller skulderen, ja hvem ved. Ikke noget straffespark i hvert fald. Dommer Lars Christoffersen kan ikke se det, men læg mærke til linjevogteren. Signalerer med det samme, der er ikke noget. Og altså ikke straffespark til OB. OB når ikke og ærger sig længere over straffesparket, der aldrig blev, før de får mere og større bekymringer at tænke på. Djibril får et lille skub i ryggen, måske ikke noget frispark. Og i stedet for plads til Horsens, plads til Berisha og 2-1 til bundproppen af Horsens, der 5 minutter før tid er godt på vej til at skabe sensationen. Og lad os da bare afsløre med det samme. De gør det. Vinder kampen 2-1. Hvem havde troet det? Stor triumf for Henrik Jensen og resten af Horsens mandskabet. Indlægget her fra Spelman. Effektivt af Besart Berisha. Og første sejr i 7 måneder til Horsens. Og så skal Besart Berisha selvfølgelig også have lov til at forklare sig på engelsk. I'm really pleased with the game, the team play. We play a consecutive game, and I'm so happy that I cannot explain how happy I am with the 3 points today and with the 2 goals. It's just fantastic feeling. Og mens Horsens og Berisha kan glæde sig over 3 gode point, som OB konstaterer, at de nu har hul til topholdet, ikke godt for gulddrømmene. Jeg synes aldrig, at temaet har været omkring guld. Nogen snakker om guld. Altså, vi har sådan en målsætning, der hedder top 3, og den har vi stadigvæk. Og hvem der snakker guld, jamen det går vi ikke så meget op i.